selvfølgelig dit huskredsløb, dit radiator eller gulvvarme, eller hvad du har, hvor du tager varmen fra varmepumpen, og så den varmer det op fra de der 7-9 grader til måske, hvis det er gulvvarme, så skal du have 40 grader eller 35, eller hvad ved jeg. Hvis det er radiator, skal du have 50-60 grader. Men det kan en varmepumpe altså gøre. Og så er der vist sådan, så prøver vi lige at tage den næste slide. Og der kan vi se, at man også kan sende varmen retur til jorden. Det er nemlig det smarte ved de her boringer, at du kan tage noget overskudsvarme om sommeren, og så kan du vende strømmen, sådan at du pumper noget i din væske, du varmer den op ved hjælp af nogle varmevekslere her. Og det kan være en, der ser sådan ud her, hvor du udnytter en kølebafler, eller du kan udnytte en solfanger. Det er ikke svært at skaffe varme om sommeren i hvert fald. Og det kan du så varme den her væske op, og så sende det retur til jorden. Og så bliver det i princippet dernede, indtil du så sender en iskold væske op, og så det vandrer tilbage igen. Det er nemlig det fantastiske ved temperatur, som det har jo lært i termodynamik et eller andet tidspunkt garanteret, at jamen, hvis du har en temperaturforskel, så vil varmen jo vandre. Og hvis du bare har en temperaturforskel, nu er der koldt, og nu er der varmt, jamen hvis jorden er varmere end det kolde væske, der kommer ned, så vil varmen jo vandre derover. Så det her, det er sådan en sommersituation, altså hvor du har balance i tingene, og sørger for at få lige så meget. Altså det man skal gøre for at designe det komplette, fantastiske system, det er jo at sørge for at putte den samme mængde varme ned i jorden, som du henter op om sommeren. Hvis du nu ikke henter noget varme ned om sommeren, og det er der masser af varmepumper, der ikke gør, fordi det er sådan set noget ret nyt, det at man kan vende strømmen, jamen så sker der jo det, at der strømmer varme hen til dine boringer, hvis vi lige går tilbage. Når du sender den her iskolde væske ned, jamen så vil der jo strømme varme fra jorden, og det vil brede sig ud i sådan radialt omkring boringerne. Og så kan du godt, altså hvis du sender for eksempel varmepumpen, den kan godt lave -5 grader. Derfor har du i de der rør, den brine eller brine, hvad man nu foretrækker at kalde den, den væske du har i rørene, det er typisk sådan noget med frostvæske i. Så her har vi vand blandet med etanol og propanol, det er det man kalder IPA-sprit. Det er sådan noget vi har i vores testboringer herude. Man kan også bruge glykol. Glykolblanding, det kan gå helt ned til -18 grader. Så hvis du har det i rørene, så sker der ikke noget ved, at du sender -5 grader ned for eksempel. Men du kan så risikere, at jorden fryser omkring boringerne, så du faktisk får en isklump her. Det er så mere afpas, det er balanceret, fordi det kunne være, at selvom du måske får lidt is om vinteren, så kunne det være, at det nåede at tøde op om sommeren, fordi du har en flux af varme, der kommer. Ja. Kan det ikke være, at boringen går til retur og så fremløb? Nej, det skal være et lukket system, fordi du har de her dobbelte rør. Du har en rør, der kører ned, og en op. Du har 2 rør i samme boring. Så afgiver man sådan set kulden til noget af varmen på vejen op. Du er fuldstændig ret i det der, og det er noget af det, vi ikke ved så meget om, og som er, altså, fordi du har et koldt rør, der kører ret tæt på et med relativ varme i. Og selvfølgelig sker der en udveksling her, men den forsøger man så at få så lille som muligt, og med at afpasse flowhastigheden. Der er ikke rigtig nogen, altså vi er ikke kloge sådan nok på at sige, hvornår kortslutter det. Der vil selvfølgelig være en kortslutningseffekt. For almindeligvis, hvor du graver jordvarmen ned, der holder man en meter mellem randerne, siger det. Ja, men det er så de horisontale lag, hvor du kun optager varme. Okay. Og der har du, dem graver du 1,5-1 meter ned, i hvert fald ned i frostfri dybde. Der har du kun en type, altså der tager du kun optag, der sender du ikke, jo du sender noget iskoldt retur selvfølgelig, men det er i de samme, altså det er det samme løb, det samme rør. Men her der har du dem altså liggende meget tæt, og det er rigtigt, der sker en kortslutning, men alligevel så kan det ikke nå at blive, altså det bliver alligevel opvarmet til jordtemperatur, men hvor hurtigt det går, det er faktisk noget af det, vi gerne vil forske lidt i. Altså,
altså, hvis den kommer for eksempel med minus 2 grader eller bare 0 grader, jamen hvor hurtigt bliver den så varmet op, og hvordan påvirker den, det kan gå op? Men det er noget af det, som vi ikke ved så meget om endnu, men eftersom man bruger det her princip rigtig meget i Sverige og i Tyskland og Østrig, og i Sverige har hver 4. husstand den type varme her, så virker det altså. Hvad siger du? Vi prøver lige, og det er jo den her med, at vi kunne sende det retur, ja. Og så kan vi lige se kort på, hvordan er det så, den virker, den her varmepumpe. Jamen du skal bare have noget varme fra et eller andet materiale, og det materiale, det kan være luft eller vand eller fra jord. Altså det skal bare have en stabil temperatur. Og herinde, der har vi så sådan et kredsløb, som, nu se om vi kan få den til at virke. Altså, i varmepumpens kredsløb, der har vi et lavt kogende stof, der passerer den her ekspansionsventil. Og når det passerer den, jamen, så bliver det iskoldt, og så er det i stand til at tage noget af den varme, der kommer fra jorden for eksempel, eller fra en sø, eller fra luft, som vi vil se senere. Hvis luften for eksempel er 2 grader, jamen hvis det her er minus 10 grader, så, eller måske minus 2 grader, jamen 4 graders forskel, så er der alligevel en forskel, så tager den noget der. Og hvad sker der så bagefter? Jamen så sker der jo det, at den bliver opvarmet, og så bliver den til varm luft. Altså hernede, der er jo den iskold luft, når den har været igennem den ventil her, og så bliver den varmet lidt op af det, der kommer ind her, fordi der er en varmeveksler her, og så bliver det til varm luft, og så går det igennem den der, som er en kompressor, og det er den, der bruger strøm. Vi er nødt til at sætte varme ind, eller sætte en el, her skal i stikkontakten, og det kompressoren gør, det er, at den presser den her varme luft sammen, så det bliver en væske. Og når man gør det, så opstår der varme, og så kan du altså få helt op til 50-60 grader, alt efter hvad for en type varmepumpe du har. Selvfølgelig er det ikke så stor en virkningsgrad på varmepumpen, hvis du skal have det op på 60 grader. Og virkningsgraden, det er jo forholdet mellem den energi, du sender ind fra stikkontakten, og så den energi, du får ud i form af opvarmet væske. Og det næste, der sker så, det er jo, at du har en varmeveksler her, som afgiver det til dit huskredsløb. Og så har du en afkølet væske, og så kommer den igennem ekspansionsventilen, så bliver den iskold, og så har du hele det kredsløb der. Det er princippet i en varmepumpe. Og hvis man lige skal se på, hvilke typer af varmepumper vi har, så har vi den, der hedder fra væske til vand. Det er den, vi bruger, når vi skal udnytte jordvarmen. Altså du tager en væske og overfører din varme til noget vand, som du så har i dit radiator- eller gulvkredsløb. Du har også nogen, der går fra luft til vand, altså hvor du tager varmen fra luften, og så overfører det til dit radiatorkredsløb, eller huskredsløb. Så har du endelig fra luft til luft, hvor du tager luften ind, og så omsætter kold luft til varm luft. Og den sidste type, det er den, man bruger rigtig meget i sommerhuse. Det koster vist omkring 21.000, har jeg hørt, for sådan en luftvarmepumpe. Og det er en rigtig, rigtig god investering, for hvis man gerne vil have sommerhusen, du kan tænde din varmepumpe, inden du kommer derud, og du kan lade den stå, så den kun kører på nogle få grader, når du ikke er der, og den laver en fin ventilation af huset også, når man ikke kommer der så meget. Så den der luft til luft er rigtig populær i sommerhuse. Og så har du også nogen, der kun bruges til opvarmning af brugsvand, og du har varmepumper, som udnytter varmen fra ventilationsluften, fordi ventilationsluft, det er jo genialt at udnytte det. Der er for eksempel en skole i Hornsyld, som nogle af jer måske kender, den der hedder Sim-skolen, skolen i midten. Alt det varmt vand, der bruges på den skole, det bliver lavet af en en varmepumpe, der står i deres teknikrum. I deres teknikrum, der udvikles der meget varme, det ventilerer de væk, og så tager de kalorier, og så varmer man vandet op på den måde. Og så har vi princippet i den der luft
til varmepumpe, det er, at du har en udedel. Du har en del, der står ude, og du har en del, der står inde. Så du skal have sådan en kasse, der tager luften ind, og så har du selve varmepumpe-kredsløbet her. Og hvordan ser det så ud i praksis? Jamen her har vi sådan en glad mand, fordi han bor i sådan et velventileret hus fra 2008 på 155 kvadratmeter, og han har et årligt elforbrug til varmepumpen på ca. 6.000. Det vil sige, at han fyrer for 6.000 om året, kan man sige. Og han har gulvvarme selvfølgelig, og han bruger så totalt 15.000 kroner om året til el. Men altså varmeudgifterne er de der 8.000, og hvis vi ser, hvordan den udedel ser ud, det er sådan en kasse, han så har stående for gavlen af huset. Jeg har nogle andre billeder, som jeg ikke har taget med, men nu er I jo bygningskonstruktør, og så synes jeg, I skal have den historie også, at et fuldstændig tilsvarende hus, der var der en mand, der mente, at i stedet for at have den der kasse stående og gå udenom, så kunne man da lige sætte den op på carport-taget, fordi huset det er sådan med indbygget carport, og så er der sådan ligesom et loftsrum deroppe, som ikke bliver udnyttet. Der kunne vi så godt sætte den der kasse derop. Men det har han bitterligt fortrudt, og hvorfor har han det? Det har han selvfølgelig, fordi den der bliver kold, den der udedel, den bliver iskold, og hvad sker der, når vi har sådan noget metal, der bliver iskold, og du har almindelig udeluft? Så kommer der kondensvand. Så det driver ned med kondensvand der, og det er jo ned på tagkonstruktionen, og det er jo ikke så godt. Og så har han sat forsøgt at lave en bakke under, og lavet noget dræn på den bakke der, men det er noget, det er ikke optimalt, så som han selv sagde, ja, jeg skal nok have den ned og udenfor, fordi som den står der, så sker der jo ikke en pind mere, der kommer noget kondensvand på den. Vi skal lige se et eksempel på en anden varmepumpe, som det vi kalder ispinden. Og det er ikke det flotte bindingsværk, der ligger i baggrunden, der har den varmepumpe. Det er dem, der bor på den anden side af det hegn, I kan se der. Og inde i den der ispind, der er der faktisk plads til, at der kan stå varmepumpen, fordi den her del, det er den, der tager varmen fra luften. Og hvordan gør den så det? Jamen det gør den ved, at i de der riller, der er der kobberrør med propangas, og det er en del af varmepumpens kølekredsløb. Så når luften kommer hen til det der iskolde propangas fra ekspansionsventilen, jamen så bliver den jo afkølet. Luften bliver afkølet, og væsken bliver opvarmet. Så det er simpelthen en del af kredsløbet, den anordning der. Og det der sker ofte, selvom det ikke er frostvejr, det er, at den der bliver simpelthen dækket med rim. Og så går manden hen og børster lidt af den, men det er ikke, altså, fordi den bliver iskold, den der. Men den er sådan set ret flot. Grunden til, at han ikke sat varmepumpen derind, men i stedet har sat den i et nærliggende hus her, det er et udhus, der hører til den bebyggelse, som er her. Det var, at han er ret tæt på naboens skel, og han var lidt bange for, at den ville larme, sådan at de ville blive generet af den. Så han har altså puttet en del af varmepumpen ind i udhuset, og det ser sådan ud, når man går ind i udhuset. Så har han en todel buffertank, og så har han kompressoren, den er han så lydisoleret, fordi den åbenbart støjer for meget, synes han. Eller også er det for, jeg ved ikke hvorfor han har puttet den der kasse rundt om. Men alle varmepumper har jo faktisk indbygget en sikkerhed i form af en elpatron. Så hvis nu sådan en luft-vand-varmepumpe, hvis nu det er hundekoldt udenfor, så er det jo ikke meget varmere at tage af luften. Så derfor kører man så over på en elpatron, hvis ikke der er varmere nok at tage af luften. Men i masser af tilfælde er der jo varmere at tage. Så skal vi i gang med de her borehuller, fordi luft kan være meget godt, men det er jo koldt om vinteren, og det er der, vi har brug for varmen. Der er borehullerne jo har den fordel, at lige så snart du kommer under frostsikker dybde, så har du stort set konstant. Ganske vist har vi konstateret, at der er en rimelig stor variation ned til 5-6 grader, og så er der en meget lille variation på grund af sæsonen ned til måske 30 grader. Men de der boringer, vi har lavet herude, de er 30 meter dybe, og der er temperaturen typisk